Her i dag skal vi lave en sund og nærende tacobrød, og til det skal vi bruge oksekød, soja, majs, salat, tomatpasta, tacoblanding, lidt fed hvidløg, peber, græsk yoghurt, ris, persille og flydende margarin. Jeg er ikke så det. Det første vi har tænkt os at gøre til det er at få sørget for at få blandet oksekød med 3 spiseskeer soja. Men da vi ikke har nogen spiseske, så tager vi 10 skeer soja i stedet for. Så det er jo meget egen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi kan godt lige smage med soja, så vi tager lige 7. Nu skal det bare blandes. Nu skal vi have brunet kødet, og det gør vi ved at tage det op i panden her. Men først skal vi lige have cirka 1 spiseske flydende margarin. Tilbage nu, hvor vores kød det er blevet brunet, skal vi have vores tomat og vores tacoblanding i. Se hvad vi får brug for. Og et glas vand. Nu skal vi have vandet. Jeg hælder vandet i, og der skal en god del til, så vi kan få rørt det godt og gå lidt rundt. Nu hvor vi er færdige med blandingen, skal vi bare stå og simre. Og nu skal vi så i gang med at afvæge. Sørg for at bruge en gryde, som I ved I har et låg til, som passer. Og fyld den helt op med vand. Og så snart det koger, så kan vi bare lægge den ned i den og give den lidt til. Nu koger vores vand, og det betyder, at nu skal vi have risen i. Og mens vores ris nu ligger dernede og bliver færdig, slukker vi for gryderetten og bare lade den stå og simre, mens vi går i gang med at lave salat. Vi laver salaten, og vi starter med at fjerne 2 yderste blade og sikre at de hænger. Så går I ellers bare i gang med det. Denne opskrift vi følger går til 4 portioner. En portion indeholder 67,9% af den anbefalede daglige indtag af proteiner for kvinder og 56,6% for mænd. Af kulhydrater indeholder det 18,6% af den anbefalede daglige indtag for kvinder og 14,8% for mænd. Af fedtet indeholder det 24,41% for kvinder og 21,4% for mænd. Nu ved du, hvor meget protein, kulhydrat og fedt der er i maden. Men hvad betyder det? Proteiner bliver nedbrudt i kroppen til aminosyrer, som ribosomerne i kroppens celler omdanner til proteiner til din krop. Mangel på protein i din kost kan nedsætte muskelvækst. Det er vist, at protein i din diæt gør dig mindre sulten. Fedt har et dårligt ry, men fedt beskytter dit immunforsvar og holder dig rask. Det er også andre positive egenskaber, f.eks. at det flytter vitaminer rundt ind i kroppen. Men hvis det lykkes at indtage mere fedt, end man bør, sætter det sig på kroppen. Der findes 2 typer fedt. Der er mættet fedt og umættet fedt. Mættet fedt stammer fra animalske kilder, altså de firbenede dyr som ko, gris og lam. Mættet fedt øger blodets indhold af det dårlige fedt, NCD-kolesterol. Højt indhold af LDL-kolesterol i blodet øger risikoen for hjerte-karsygdom. Umættet fedt stammer ofte fra vegetabilske kilder i planteriget, men også fra iraniske kilder, fisk og skalddyr. Umættet fedt medvirker til at nedsætte indholdet af det dårlige LDL-kolesterol i blodet og øge indholdet af det gode HDL-kolesterol, som kroppen har behov for. Kulhydrater kommer fra mange små, nemt nedbrydelige sukkerstoffer, som f.eks. glukose, og bliver hurtigt omsat til energi. Mange i dag får mange kulhydrater, hvidt brød, kage og søde sager, så man får typisk for meget.
kulhydrater, og det sætter sig rundt på kroppen. Udover glukose er stivelse, som er f.eks. kartoffler, spaghetti og pasta. Smider det blanding. Husk at sørge for, at inden I tager majsen i, så er lige for at tømme bøtten for vand, så I ikke får alle væskerne ned. Tilbage. Nu skal vi lave dressing. Og det første vi gør er at skære et hvidløg i bitte små stykker. Eller bruge en af de der klemmedenser, hvis I har sådan noget. Det har vi åbenbart ikke her. Nu skal vi have det i. Og I tager bare cirka Persille. persille. Det vil sikkert. Det var for at trække jer. Nu skal vi have den græske yoghurt i. Og bare en god del i, så I kan smage resten. Det hører lige nu ikke. Så. Det er cirka 2 deciliter, og så skal vi have røre rundt. Ja, nu har vi inviteret Nicolas ind i studiet for at prøve at smage vores ret, og så må vi så se, om han kan lide det med. Altså, så kan vi se, at han faktisk spiser, ikke? Det er da lidt godt. Det er varmt.